Moskeen er et lille landsted på et par hektar i de andalusiske bjerge mellem to små byer. Det hedder Competa og Canillas de Albaida. Men vores undervisning går ud på at forstå, altså lytte til hesten og kommunikere med hesten, få hesten til at samarbejde for at få det bedste ud af det i også de højere discipliner. Alt efter årstiden og vejrforholdene og rytternes erfaring og forventninger, så tilrettelægger jeg altid turene, hvor vand er en vigtig faktor. I det her tørre Andalusien, der er vand en vigtig del, både for hestene og også for rytterne, især på de længere ture. Når man kommer til vand på et tidspunkt, er der mulighed for hesten at drikke, og i sommermånederne selvfølgelig, at rytter også kan få friske sig lidt, i hvert fald soppe eller få våde hænder. Jeg ønsker at rykke noget i folk, noget der rykker deres personlige opfattelse og deres personlige udvikling, deres personlige opfattelse af det at have med dyr at gøre, med heste at gøre, arbejde med heste, lytte mere til deres hest og for at få en bedre, gladere, lykkeligere hest ud af det. Her på Moskeen har vi også en lille shop, hvor vi sælger forskellige ting. Vi sælger spanske læderridestøvler, og vi sælger sådan nogle pandebånd til hesten, håndlavet, lavet i hestehår. Man kan også få lavet af sin egen hests hår på bestilling, og der er sådan forskellige farvekombinationer. Vi har også sådan noget som sadeltasker, sådan en typisk spansk ting. Der er personer ligesom jeg selv, som godt kunne tænke sig en spansk hest, som henvender sig til mig og spørger, om jeg vil hjælpe dem, om jeg kan råde og vejlede dem, og det vil jeg være meget glad for. Typisk så får jeg en henvendelse og beder dem om at få så mange detaljer som muligt om dem selv, og om hvad det er, de ønsker med en hest. Og det kan godt være, at det lyder som en lang historie, det gør ikke noget. Alt, hvad de forestiller sig ved en hest, og hvad de skal bruge den til, hvad de har af ambitioner selv, og hvad de lægger vægt på hos en hest. Og så finde nogen frem, som kan dække den beskrivelse, og det prisniveau, som folk nu vil bruge på en hest. Så er det jo så det vigtige, at når folk så kommer ned og skal vælge sig en hest, se på en hest, om de så klinger og kan sammen. Og så hvis når vi så finder frem til den hest, det skal være for den person, det skal jo være en drømmehest, og det er en hest, der står 3.500 kilometer væk, så det er ikke bare en almindelig hestehandel. Man vælger en hest som en drømmehest, som den man ønsker. Så kan jeg så hjælpe med at finde en dyrlæge, der kan foretage en undersøgelse, ligesom for at tjekke, at hesten er i orden, og sandsynligheden for, at den kan holde til det, som folk gerne vil bruge sin hest til. Og derefter, så kan jeg jo så sørge for at have den opstallet, indtil den skal afsted, og sørge for transport og de papirer, der skal til. Vi er her på stutteriet Aymaran, som ligger oppe på højsletten i Malaga-provinsen. Og det er ejeren, Juan Huertas, og Aida datteren på stutteriet, vi er besøg. Og det er en af deres topheste, vi ser her. Den hedder Melgar, og er 11 år gammel og er champion mange gange. Nu kan jeg ikke lige huske alle de priser, han har, men han har mange. Og det er så noget af Allans afkom, og de andre topheste, vi har her på stutteriet, det er følgende fra i år, som lige er blevet vendt fra. Og så kan man se alle de vidder og bakker,
bagved her med de plagene på 1 år, 2 år, 3 år. Hingsteplage, der går der i det forhold, de har. Det er simpelthen et mønsterstutteri, og man kan ikke forestille sig, at nogle heste der har bedre opvækst inde på sådan et stutteri, hvor de kan gå frit hele året rundt. Vi har igennem flere år ønsket os en andaluserhest, og sidste år begyndte vi aktivt at gå ind i det, men det var lidt af en jungle at komme herned og ikke kunne det, så at vi fik kontakt med Eva Maria, som taler spansk flydende, har boet 25 år hernede og kender til de spanske avlere, og hun hjalp os rundt hernede med at finde en hest hernede og få ordnet papirer, og den hest fik vi hjem sidste år, og vi må sige, at vi har vundet i lotteriet. Det er en meget, meget dejlig hest, og nu i år har vi faktisk, eller er vi i gang med at gentage succesen, hvor vi har været nede og finde en sort andaluserhest igen, og det er den, jeg står ved her. Den skal så, ligesom den forrige, i en 3 måneders træning af en spansk berider hernede, som er uddannet ved den spanske rideskole. Og så får vi den transporteret hjem på behørig vis. Skal du til at lære dansk? Hvis man tænker på at købe en hest og købe en spansk hest i Spanien, så er det vigtigt, at man også forsikrer sig så meget man kan, hvordan hesten er vokset op, at den har fået så gode, sunde og naturlige opvækstforhold som muligt. Og det er vist nok det, som det her stutteri Aymaran kan vise og give en garanti for. Og vi ser, så langt øjet rækker her, folde og enge, bakker, hvor at hopperne går ude, og de går selvfølgelig ude hele året, og de spiser, for eksempel spiser de et sted, og så skal de gå 2 kilometer for at få vand et andet sted. Så de står ikke bare dovne samme sted hele dagen. De bliver nødt til at røre sig. Det er meget vigtigt for mine heste, at jeg er i balance og harmoni med mig selv, for at de til enhver tid kan stole på mig. Og ligeledes er det meget vigtigt, at de er i balance og ved godt mod hele tiden, for at jeg kan forlange det af dem, som jeg gør.